Fra det gamle testamente skal vi høre profeten Jesajas, og det er fra kapitel 9, og det lyder således. Det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. Du gør jublen stærk, du gør glæden stor. De glæder sig for dit ansigt, som man glæder sig over høsten, som man jubler, når man deler bytte. For det tyngende å, stangen over deres skuldre og slavefodens kæp, brækker du som på Midjans dag. Hver støvle, der tramper i larmen, og kappen, der er sølet i blodet, skal brændes og fortæres af ild. For et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skuldre. Man skal kalde ham underfulde rådgiver, vældige Gud, evighedsfader, fredsfyrste. Stort er herredømmet, freden uden ophør over Davids trone og over hans rige, så han kan grundfeste det og understøtte det med ret og retfærdighed fra nu af og til evig tid. Amen. Med Jesu fødsel bygges der bro mellem det gamle testamente og os, eller bro mellem det menneske, der til alle tider vandrer i mørket, og Gud, som sender sin søn til at lyse for vores fod. Vi hørte, at Jesajas, den gamle testamentlige profet, forudsagde Kristi komme, når han sagde, at det folk, der vandrer i mørket, skal se et stort lys. Lyset skinner for dem, der bor i mørkets land. At bo i mørkets land er ikke bare noget, nogen gjorde engang, men noget, der hører til det at være menneske til alle tider. Og længslen efter udfrielse af mørket, det at bede om lys for vores fod, så vi ikke farer vild, ja, den bøn, den rækken ud efter lys og nærhed og nærvær ind i evigheden, det svarer Gud ved at sende sin søn til jorden, Kristus Herren. I den hellige nat, hvor Gud gik over historiens tærskler, trådte ind i vores tilværelse, hvor Gud viste sig i skikkelse af et menneske, der ophørte det ikke med at være mørkt i verden, men Jesus Kristus kom og var og er et lys for den, som tror. Det er et mysterium. Vores tro bygger på et ufatteligt mysterium. Selv forstod Jesus gennem hele sit virke, at han var profetiens opfyldelse, at han var vores nødvendige lys i mørket, den, der udfrier os fra død og synd og skyld, den, der lyser for os, når vi farer vild. Ja, han er Emmanuel, han er Gud med os. Når Jesajas talte om et folk, der vandrer i mørket, der svarer Jesus hen over tusindvis af år og hen over grænser og folkeslag, ja, der svarer han, den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket. Når Jesajas talte om at se et stort lys, ja, der svarer Jesus, jeg er verdens lys. Når Jesajas talte om, at lyset skinner for dem, der bor i mørkets land, der svarer Jesus, at de, der vandrer i mørket, skal have livets lys. Den nat, Gud gjorde hellig, er tegnet på, at Gud ikke lader os alene, heller ikke, når mørket har fat i os. Og julens evangelium er forkyndelsen af Guds kærlighed til os. Den er en insisteren på, at Gud vil være hos os. Han vil leve, og han vil forandre, og han vil lyse for os. Han vil bryde mørkets kraft, så vi kan få liv og kærlighed ved ham. Glædelig jul.